Lauke, vi står hernede på Industrihavnen. Hvis det står til dig, hvad skal der så ske hernede de næste 4 år? Jamen, jeg vil da lige starte med at sige, at jeg synes altid, en havn er et spændende sted. Jeg har i de 35 år, jeg har boet på Mors, der har været hernede et utal af gange. Fordi jeg synes altid, det er spændende at kigge på fiskerbådene og coasterne osv. Jamen, det, der er vigtigt for mig, det er, at vi holder fast i, at det er en erhvervshavn. Nu har vi set også på lystbådehavn, og den er også vigtig med hensyn til turismen. Og det er den her havn sådan set også, fordi turister elsker, at der er noget autentisk, at det ikke bare er lystbåde det hele. Men der er også masser af arbejdspladser i det her. Vi har muslingerbådene, der er jo med til at generere næsten 300 arbejdspladser med industrien og vognmænd osv. Så det er også vigtigt, at vi fastholder det her sted som muslingecentret i Danmark. Så er der coaster. Der er faktisk næsten 2 coasteranløb om ugen har der været i det her rekordår. Det er jo alt lige fra træpiller til foderstoffer til materiale til Damolin op på Nordmors. Og det er vigtigt, at vi holder fast i den havn, for der er noget, der tyder på efterhånden, som motorvejene i Tyskland og andre steder, de er ved at sande til, at lasten kommer mere og mere over på skibe, også de mindre både, altså coasterne, fordi det er billigere, og så skal vi også tænke på miljøet. Lastbiler belaster både vejene og CO2 osv. Og den del af transporten, der ikke er så vigtig, om den når frem et par dage før eller senere, der er det her helt perfekt.